Velkommen til den her udgave af Bull Talk, magasinet, som omhandler ishockey, andet og meget, meget mere. Vi har netop sagt farvel til træner Magnus Sundqvist, og i hans sted træder Olaf Eller ind. Og jeg får en snak med Olaf Eller lige om lidt. Olaf Eller, velkommen til Rødovre, Rødovre Mighty Bulls, eller velkommen tilbage, om man må sige. Tak. Det er jo, du har jo været her rigtig lang tid i Rødovre, kan man sige. Vi har talt om en gang i sommer, at vi begge to havde oplevet 6 Danmarksmesterskaber til Rødovre. Du på isen, og jeg er udenfor. Men der er en masse, som ikke kender dig så godt som os gamle. Og som eksponent for dem, så spørger jeg sig, hvem er Olaf Eller? Jamen, han er en, der er født og opvokset med ishockey i Rødovre. Spillet ishockey i Rødovre siden 1970. Vundet rigtig mange ungdomsdanmarksmesterskaber. Og været heldig og dygtig at være sammen med nogle rigtig gode seniorspillere. Så oplevet at vinde 6 danmarksmesterskaber som senior. Og så været heldig at komme tilbage til Rødovre, omgivet af gode mennesker med nogle fantastiske spillere. Og vinde et mesterskab til 99 som træner. Olaf Eller er også en far til børn, der har fået deres opvækst i Rødovre. Og derfor har jeg fulgt ishockey i Rødovre rigtig tæt på i rigtig, rigtig mange år. Og været utrolig glad for, hvad jeg har set. Den ishockey uddannelse, man får i Rødovre, vil rigtig mange ikke genkende til, at den får sig bedre. Du startede sådan lidt forsigtigt op her, kan man sige, i sommer. Hvad var din rolle der? Min rolle var at hjælpe Magnus Sundqvist med overgangen fra ungdomsspiller til seniorspiller. Hjælpe de yngste spillere på Mighty Bulls individuelt med planlægning. Og hjælpe de ældste spillere i RSIK med planlægning. Og hjælpe trænerne med at dosere kampene. Sådan så, at de her unge spillere får mange og rigtige kampe, og ikke nødvendigvis altid mange, mange kampe, men det rigtige antal kampe, og koordinere, sådan så, når man har spillet fredag aften på første hold, behøver man ikke altid at spille på lørdag på ungdomsholdet, men nogle gange spiller man lørdag på ungdomsholdet, så vi fik ligesom sat de der pakker sammen. Så det var min rolle i overgangsfasen mellem RSIK og RB. Hvad sker der så her? Magnus holder op, og så står du i kulissen. Fortæl lidt om, hvordan du oplevede det. Jeg oplevede det sådan, at direktør Morten Nielsen meget overraskende for mig spurgte, om jeg var parat til at gå ind og overtage. Jeg måtte jo lige trække vejret en gang, for jeg havde sådan set tænkt mig, at jeg skulle stå lidt mere behind the scenes og være i den der koordinatorrolle, befandt jeg mig rigtig godt i. Men jeg må også tilstå, at jeg synes, at det satte Rødovre ishockey i en svær situation. Omvendt så jeg måske en mulighed for at kunne komme til at præge nogle af de ting i den retning, jeg gerne ville med. Det er ikke bare sådan flere unge Rødovre-spillere på Mighty Bulls. Det er et langt sejt træk, men være med til at påvirke det, at det kunne være en vej ind til det ved at gå ind og overtage det job. Ikke lige med, som jeg siger, med fingerknipse, så er der 5 flere unge Rødovre-spillere på, som der er professionelle ishockey ikke. Lad os prøve at tale lidt om de unge spillere lige med et øjeblik. Lad mig prøve at høre, hvad er din vigtigste opgave med holdet lige nu? Min fornemmeste opgave er at få holdet til at præstere maksimalt i hver eneste kamp. Og det vil sige, når vi står her i dag, jamen, så er det den næste kamp, det handler om at få holdet til at præstere maksimalt, for det hver enkelt spiller til at ramme sit maksimale præstationsniveau. Som træner, med en træner, der har været nede og præge i sin retning, er det svært at komme ind ned og præge i en anden retning, eller køre du samme retning året ud, eller hvordan man gør man det? Man skal ikke, nu har de spillet og
må jeg sige, jo relativt succesfuldt. Det skal man, vi jo ikke tage væk, at Rødovre, da Magnus slap tøjlerne i de sidste 18 kampe, havde fået point i hver anden kamp. Absolut. Så det var ikke sådan, at når nu skal vi til at lave hele verden om. Det var måske nogen, der kunne tænke sig, men det skal vi med mine øjne absolut ikke. Dels fordi, det er relativt godt, og dels fordi, at det kan man ikke på det her tidspunkt i sæsonen. Men man kan justere nogle få ting, eller understrege nogle få ting, som har været rigtig godt, og det er det, vi har arbejdet på. Vi snakkede kort om de unge, og du har også flere gange på de sociale medier også skrevet, hvor at der har været skrevet om, at nu har vi vist en top 10 over de bedste danske spillere, så har du sådan skrevet, ja, prøv at lægge mærke til, der er 6-7 af dem, der er Rødovre drenge. Det viser jo der, hvor jeg startede lige før, at den ungdomsuddannelse, ishockeyuddannelse, man får i Rødovre, det må jeg bare sige, kæmpe cadeau til ungdomstrænerne i Rødovre, det er blandt det ypperste, der fås i dansk ishockey. Vi har også talt tidligere om, Det er det ypperste, der fås i dansk ishockey, for ellers var der jo ikke 6 Rødovre spillere på top 10. Absolut, absolut. Vi har talt tidligere om problemet for Rødovre måske at holde fast i de der, så vi ikke ser alle de her Rødovre-drenge spille Rungsted, spille i Esbjerg, spille i Frederikshavn, hvad de hedder alle sammen. Hvad skal der til, før at vi igen kan tiltrække og fastholde egen navn? En stor del af dem er jo ikke gået direkte fra Rødovre til Rungsted eller Esbjerg eller Vojens. Det er jo for en stor del vedkommende spillere, der har været i udlandet, og så godt nok i en lidt tidlig alder, kommer tilbage og gerne vil spille i Danmark. Så er det jo nogle andre økonomier, der er i spil. Så det handler rigtig meget om økonomi, tror jeg. Det handler også rigtig meget om at få Rødovre flyttet op sådan, så de snakker alle sammen om, at de gerne vil kunne spille om mesterskaber, og få flyttet Rødovre bare lige så meget, så vi kommer ikke til at spille om mesterskaber næste år eller næste år igen. Det tror jeg ikke, men vi skal tættere på. Og vi har vist i år, under Magnus, at vi kan spille lige op med enhver. Vi skal bare kunne gøre det noget oftere. Er det så egentlig et drømmejob nu for dig, at komme tilbage, hvor det hele startede i Rødovre, og som træner? Du har været før, men alligevel nu kan måske kan på en eller anden måde sætte kronen på vejret. Jeg tror både jeg selv og ledelsen skal også finde ud af, om jeg er den rigtige træner. Mm. Nu er jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har trænet et klubhold, og der er jo stor forskel på det at træne et landshold, som jeg har gjort indtil for et år siden. Så jeg skal finde ud af, om det her kan fungere for mig. Og så skal vi, så skal ledelsen finde ud af, om det kan fungere for ledelsen. Så der er jo en del ting, der er i spil der. Så lige nu er mit fokus på at få det her til at virke i morgen. Og i overmorgen. Men derudover har jeg en kæmpe interesse og et kæmpe ønske om det som træner, det skal tiden afgøre og ledelsen afgøre, eller det er en anden position, at vi strategisk får løftet Rødovre op. Træningsplanlægning, ansættelse af de rigtige trænere, ansættelse af det dygtige personel rundt om holdet, og få de ting til at gå op i en højere enhed, og få trukket flere Rødovre-spillere op, og få trukket nogle Rødovre-spillere hjem. Det er en ambition, som det gør man ikke sådan her. Det er et langt, sejt træk, men det vil jeg gerne være med til. Om det så på den ene eller den anden side af bordet, det må vi kigge på. Og det kan også være, at det ender med at slet ikke være på nogen side af bordet. Det må vi se. Det er jo ledelsens afgørelse. Olaf Eller, det har været spændende at lige at høre og hils på dig her, så tusind tak og rigtig held og lykke med fremtiden her i Rødovre Mighty Hoops. Tak skal du have, Sten. Vi håber, at vi kan løfte det her. Det skal vi. Gør vi.